Hej med jer, og velkommen til endnu en ny video her på min kanal. Inden jeg starter videoen ud, så vil det betyde ekstremt meget for mig, at I vil like og subscribe til min kanal, sådan at vi kan få lidt flere følgere med. Det vil være super, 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 super godt. Og hvem ved, hvad det så kan bringe til? Tilbage til det, videoen skal handle om i dag. Det, videoen i dag skal handle om, er koikarpedammen. Det, som jeg i dag skal, det er, at jeg skal ud og have lagt en flise hele vejen over fra det lille kammer, hvor der bliver en biologisk balance over i det store kammer, hvor fiskene går i. Så jeg tænker, at jeg vil tage jer med på banen, og jeg har taget arbejdstøjet på, og så er det bare ud og få noget mørtel blandet. Man har simpelthen så mange fine værktøjer, men selvom man har det, og man har et firma og sådan noget, så er det ikke altid, at de er, hvor man skal bruge dem. Og de ved hvorfor. Måske de kører rundt i nogle andre biler. Nå, hvor snøvs den da. Nede, hun kom lige ud af blandet, men det gør hun så ofte. Men det er dejligt. Vi har fundet den her fliser her, og det er dem, vi skal bruge om ved søen. Sådan skifer. Så lad os se at komme i gang. Nå, nu har jeg lige fået en del af det med ud til søen. Nu skal jeg bare lige se her. Dem fliser, vi så lige før, de skal lægges her. Det er meningen, at de skal sådan lægges på hele vejen over her. Og det vand, der kommer fra den der, skal løbe over her og ned i bassinet der. Og så skal det igennem filteret hele vejen herover, og så kommer det om over i det rum derover, hvor det så løber ned igennem filteret, som står i det rum der, og retur herover til. På den måde, så skulle det gerne blive noget klart vand, vi får sendt igennem her. Og så kan I se her, jeg mangler faktisk lige at få en hjørne pusset også, for at det ikke skal være helt løgn. Men lad os have én ting ad gangen i første omgang. Og lige nu der skal den her flise lægges på. Og hvad har vi hernede? Vi har også en del, vi skal ned og have ryddet op og have en pumpe i gang her med at få det her vand op. Men lad os få kigget på det. Hold nu op! Jamen altså, jeg kører til Kvong, og så henter jeg simpelthen en klinke mere, fordi at jeg har været lidt en knold, og har ikke taget en ekstra med, og simpelthen også for skør. Lad os komme afsted. Er næste projekt, at vi skal have alt det her vand herop af bassinet her, så, og så skal den helt gøres ren for alt muligt fnuller, der er dernede, så der ligger noget nede i bunden. Og så tror jeg, at vi skal have lavet et eller andet sted her i Josefine, hvor vi kan have nogle åkander plantet også. Det skal vi også lige have fundet ud af, hvordan vi gør. Måske vi kan sætte sådan nogle ringe, og så plante nogle åkander ned i det. Nu vil jeg få ryddet op, fordi at, det er hverdag i morgen, det er mandag i morgen. Vi skal på arbejde, Josefine skal i skole, og en ny uge begynder. Og Josefine, hun vandrer vores ukrudt. Ej, hvor hyggeligt. Jeg vil gå om og pakke firmabilen til i morgen. Ej, okay, det er så fint. Det er fandme. Det er faktisk sådan, hun er ved at drikke. Og det er rigtig dejligt, at der er noget salt i de her lækre drikke. Og vi synes jo, at det her er meget bedre end sodavand, for eksempel. Er det ikke sandt, Tonne? Fordi aloe vera er jo en sund plante. Og nu skal vi lige prøve at se her. Vi har faktisk sådan en. Her er en aloe vera plante. Kan I se her? Aloe vera planten er jo rigtig godt, hvis man har mygstegt, Tonja. Ja. Er det ikke sandt? Jo. Aloe vera planten er en super god plante, hvis det er sådan, at du har et eller andet, der klør fuldstændig. En mygstik for eksempel. Så køler den, og den tager simpelthen også til kløen. Aloe vera bliver brugt i rigtig mange ting. Cremer, shampoo med videre. Og i den her tilfælde her, der er den blevet brugt i drikke. Og der er så aloe vera drikke her. De her to slags her, det er jordbær og passionfrugter. Men ellers så har vi den i hvad, Tonja? Litchi og ananas og kokos, men det er jo udsolgt. Og almindelig
premium. Ja, og grøn te. Grøn te, ja. Med lemonsmag. Grøn te og lemon, den er jeg faktisk lidt vild med. Jeg er helt vild med litchi og almindelig, som hedder premium. Ja, og i den her tilfælde her, der er der en, der har købt 50 aloe vera drikke her, som skal med til et møde. Og det er faktisk et møde, som jeg også selv skal med til næste weekend. De her, de er solgt der til det møde der, og nu skal der jo sættes pen mærker på. Nu skal I høre her, vi har jo den her webshop, der hedder Naturalesa. Og Naturalesa kommer faktisk op og ligge online herinde i noget, der hedder Cashback. Altså det, der sker, det er jo, at når man bestiller noget, man skal huske at gå ind over appen. Så det vil sige, at hvis folk går ind på appen og finder vores hjemmeside den vej ind over, så når det er, at de køber noget inde på vores hjemmeside, så får de nogle af pengene tilbage ind på appen i form af point, som man så kan bruge i andre butikker, altså når man shopper andre steder. En eksempel her. Jeg har været inde på det, der hedder MM Sports og handle, og der har jeg egentlig haft et køb på 462 kroner. Af dem 462 kroner, der har jeg fået 9,24 kroner i rabat. Samtidig med, så har jeg opsparet 0,61 shopping point. Så du får faktisk begge dele, og det er selvfølgelig lidt forskelligt. Inde på Body Shop her har jeg også handlet. Der er jeg handlet for 1390 kroner. Og har fået en besparelse på 41,70 kroner, samt nogle shopping pointe på 4,63. Tag og kig ind på Naturalesas hjemmeside, www.naturalesa.dk. Tonja, kan du lige lave sådan en fin en her, hvor du skriver Naturalesa. Det er sådan en rimelig... Gør det, ja. Jeg ved ikke rigtigt, om man skal sige hashtag-reklame. Den har vi været inde på nogle gange før. Vi gør det. Hvis I har lyst til at få det her kort her, det her cashback-kort, så du også kan få nogle rabatter på din køb af de butikker, der ligger derinde, så send en mail. Ja, vi skriver mailen ned i beskrivelsen. Den står der faktisk altid. Der står, for samarbejde, kontakt mig på, og så står mailen. Og nu? Og nu? Og nu laver du en timelapse af os, der sidder og prøver pant på dem her. Hej med jer. I skal lige være lidt med her, for jeg har været ude og shoppe en lille smule. Hvis man kan sige det, hvis man har købt to stole, kan man det? Den ene, den ligger her. Det er ikke nogen fancy-pansy dyrestole, fordi den del, eller det vil jeg egentlig gerne have, men de er simpelthen alt for dyre, dem jeg gerne vil have. Så en midlertidig løsning er den, der ligger her. Og den er for Jysk. Og så kan den få lov til at holde det, den kan holde, og katten kan få lov til at sove i den. Ikke, Tonja? En manual. Når man kun skal sætte ben på en stol, så skal man bruge en manual. Tænk så. Fjerne bagud, træerne foran. Okay. Det ser ud som om, det kan vi tage for på. Fjerne bagud og træerne foran. Yes. Og dem skruer der, dem skal vi selvfølgelig bare sætte i. Og vi går i krig. Altså, jeg er faktisk lidt imponeret over, at den er så udførlig. Prøv at tænke sig, at det er en stol, hvor der skal monteres fire ben. Og så er der rent faktisk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sider på den her stol. Hvordan vi lige samler den. Josefine, goddag. Er det en brevkasse, du har? Nej, det er en isbil. Er det en isbil? Yep. Det er ikke nogen brevkasse. Nix. Prøv lige at se her. Hvem har lige samlet de to stole? Mig og dig. Yay! Og nu skal vi sidde og hygge. Det har vi lige bestemt os. Ikke også, Kat? Wow. Åh, hvor er det hyggeligt, Josefine, var. Altså, ved du hvad? Vi har godt nok fået en hyggelig sted herude, og så kan vi sidde og spise is. Ej, hvor er vi glade, fordi vi fik det her stole samlet.